it, got it, babe. Oh, boy, you made me feel so lucky. Finally the stars align. Nej, det gør jeg ikke. Det gør man i starten for. Ja. Nej, men det er klart, når man er nervøs, så går det ud over det, man skal gøre, og man kommer til at tænke nogle andre ting, end det, man skal. Og det er klart, det kommer til at påvirke, at man kan øve 100%. Man er lidt nervøs, så det gælder at finde en god balance. Ja, man er spændt i kroppen og sådan lidt sommerfugl, og man ved, at man skal ind og præstere. Og man ved, så på den måde, så er der en god nervøsitet, synes jeg, sundt. Ja. Så det er det der med at ligesom finde ud af, hvad det er, der virker for en bedst. Hvis jeg nu synes, det er bedst for mig at sidde for mig selv i en kamp, at det gør mig mere roligt, så det er det, jeg skal gøre. Og det brugte jeg de første par kampe til at finde ud af. Nej, overhovedet ikke. Det er en del, man lærer at leve med det. De har nogle forskellige ting og holdninger, som de kommer ud med, og det er jo ikke altid, man er enig i det. Og hvis man lader sig påvirke det, så tror jeg, man går i en forkert ret påvirket noget mere. Og det er klart, der er jo et naturligt pres fra ens træner, man skal gøre det så godt man kan. Så det er klart, man er nervøs for, hvis man spiller en dårlig kamp, og man spiller næste kamp. Det er sådan, det skal være. Så ja, både også. Ja, det gør jeg meget. Ja. Det har jeg gjort altid hele min karriere. Og det for mig, der kræver det meget forberedelse på kampdagen og også dagen før. Og sådan, og selvfølgelig allerede nu forbereder vi os også lidt til næste kamp på AGF. Så det går meget forberedelse op til næste kamp. Ja, det er jo det, at det kan godt være en hemsko, hvis det går ind og bliver præstationsangst. Altså hvis du går ind og bliver bange for at præstere. Så man skal nok bare sige til sig selv, at man skal gå ind og gøre det så godt, som man nu kan. Jamen, som sagt, så gælder det om at opbygge en vis rutine, og i og med, at man får flere og flere kampe, så lægger du mærke til de første par kampe. Hvad var det, der gjorde dig nervøs? Det var tilskuerne for eksempel. Jamen, hvordan vil du så ligesom, for de forsvinder jo ikke, hvordan vil du så ligesom gøre, at det ikke er sådan næste gang? Så mit bedste tips vil være, at man skal gå ind i sig selv og finde ud af, hvad der virker bedst for, at man ligesom føler, at man har den bedste opladning til en kamp. Det gør vi jo ved at evaluere kampen efter den kamp, man spiller eller taber. Så kommer man ind på at evaluere, og nogen har personlige samtaler. Og man har også hørt, at der er nogen, der bruger sportspsykologer inden for fodboldverdenen her. Det kan også være godt for nogen, for at arbejde med det mentale. Så der er forskellige måder. Ja, mange tak. What you like, put it all together, baby.